Just the other day, saw you looking my way. I start to contemplate moments that went to waste. Why you do that? You drop me like who that? And put me through that. Baby, it's useless. I'm living my life. Don't need you in mind. Me feeling just fine. One of a kind. Who better than I? Velkommen til den her vlog. Jeg sidder her. Nu skal jeg lige have testet. Jeg håber, I kan stå sådan her, uden at jeg får alt for meget double hay. Det er lang tid siden, jeg har lavet en YouTube-video. Og jeg ved ikke helt, om det er en ting, jeg nogensinde kommer til at gøre rigtigt. Men jeg synes bare, det er lidt hyggeligt. Og lige nu, der er jeg alene hjemme i en uge. Fordi at min kæreste, han er på ferie. Og så tænkte jeg, at så vil jeg da filme en lille video. Okay, nu står I der. Jeg sidder lige her, klokken den er halv ti måske. Halv ni, halv ti stykker. Jeg sidder lige her i en lille morgenstund med mig selv, drikker en lille kop kaffe. Har noget ingefær shots, en masse vitaminpiller. Jeg har lige skrevet en lille to-do-liste, fordi at jeg har en masse ting, jeg gerne vil gøre. Jeg skal ud og spise med min veninde Mathilde i aften. Men ellers i dag skal jeg i magasin. Jeg skal købe en gave til Antoine, som har fødselsdag på lørdag. Jeg skal købe gardiner ind til mit soveværelse, eller vores soveværelse, foran vores tøj. Fordi det er meget kaotisk derinde, det kan jeg prøve at vise jer senere. Så skal jeg poste noget content på Instagram til Lyko, som jeg også lige har taget nogle billeder af her til morgen. Mm-hmm. Så vil jeg gerne i en genbrugsbutik i Hvidovre, som lige er åbnet. Ja, det var egentlig det. Ja. Der er sket mange ting lige i starten af den her vlog. Men jeg synes bare, det kunne være lidt hyggeligt at filme en lille YouTube-video. Så ja, det er ret dejligt. Men jeg skal i hvert fald have gjort noget ved det her tjavs værk af noget hår. Og så mit ansigt. Men jeg gider ikke at have makeup på i dag, tror jeg. Jeg laver en meget update på mange ting, fordi at jeg ikke har filmet i lang tid. Det kan også være, at ingen de gider at se, hvad jeg lægger op. Men det kan også være, at de er super interesserede. Men som sagt, så er han i Egypten lige nu med hans søde, dejlige mor. Og de kommer hjem på lørdag, hvor det er hans fødselsdag. Lige nu, der vil jeg bare lige sidde og nyde min kaffe og mit ingefær shot. Skal jeg tage mit ingefær shot with you guys? Jeg sidder lige her og researcher lige lidt her på min computer. Så vil jeg egentlig bare gøre mig klar og smut. Så jeg skal se lidt andet end mig, der sidder her og ser nasty ud. Okay, guys. Ej, jeg føler mig godt nok lidt som en type, jeg ikke har lyst til at være. Men fuck det. Det er virkelig noget rigtig jammerligt vejr udenfor i dag. Jeg kører lige et godt efterårs tøjvalg, tænker jeg, med de her sko. Shein Belle, sådan en her. Jeg ved ikke, hvor den er fra. H&M, tror jeg. Og lige en lille smule. Chobang i hovedet. Der er to vitaminpiller. Hovsa, det er altid lidt en overgår, synes jeg, at lige komme igennem dem. Ah! Ikke til mig. I don't do it. Smule gel i mine eyebrows. And so I am ready for rumble. Jeg tænker egentlig, at jeg er klar. Lige nu. Okay, jeg kan lige hurtigt lave en update. Jeg er lidt ny i det her sted, okay? Så det bliver lidt rodet. Hold op. Men lige nu, der tager jeg ind til byen, og så tager jeg i Basic & More, fordi at jeg måske skal have nogle håndklæder. Og så skal jeg i magasin. Når jeg har været der, så tager jeg i IKEA og køber nogle gardiner. Men, og så senere, jeg skal hente de der gardiner i fucking Brøndby klokken 16. Og for inden vil jeg jo gerne have været ude i den der genbrugsbutik i Hvidovre, fordi jeg tænker, det er sådan er på Vestegnen begge steder. Min geografi herover er ikke så god endnu. No, I going.
vej ind i The New IKEA. Det er virkelig vaskeægte efterårsvejr. Jeg havde faktisk glemt, at jeg skulle i IKEA. Så det var sådan lige huhaje, at jeg gik ud. Men jeg skal ind og hente nogle gardiner. Så det vil jeg gøre nu. At the crack of dawn in the dark of night, what I got to do? I'ma make it loud, how I made you scream like a cockatoo. Turn the party way, but to show the rest what the boy can do. Jeg har lige fundet ud af, at Sara Blædel, hun har lavet en ny bog, som er klar til at lytte til. Den hedder Sår. Jeg er den type, der er sådan en rigtig mor, krimidame. Okay, guys. Så er der sat med handlet. Klokken er lige nu 13:49. Jeg føler, jeg har brugt ret lang tid inde i byen, men jeg var også meget sådan, nu skal du bare tage dig din tid. Lad være med stress, fordi det er virkelig god til. Nu har jeg fundet mig et lille glas vand. Jeg skal ud her lige om en time cirka. Der tager jeg ud til Hvidovre, går i den der genbrug, og så henter jeg de ting, jeg skal hente i Brøndby. Jeg har været inde i byen for at købe lidt ting og sager, som jeg lige vil give et hold på. Og så vil jeg også spise en bolle med ost, fordi den har jeg købt, for at lige være lidt hyggelig. Og sidde lidt på computeren og se et eller andet. Tænde noget stearinlys. Måske lave en kop kaffe. Nu vil jeg lige lave et haul, fordi jeg synes, jeg fik ret mange gode og forholdsvis billige ting. Nu har jeg lige slettet en masse gamle klip. Jeg føler virkelig, det irriterende, og jeg ved virkelig, når jeg kommer til at sidde og redigere det her, så kommer jeg til at være sådan, åh, hvorfor tog jeg ikke en bluse på? Men nu gør jeg det ikke. For det første, så købte jeg den her. Jeg ved ikke. Jeg troede, den var meget dyr. Jeg kiggede på mange, og var sådan, ej, den gad jeg lidt godt at have sådan til bare... For eksempel, når jeg skal hjem til Jylland og sådan noget. Ish. Så fordi, at Anto, han arbejder i magasin, så får vi til 30% rabat på ting. Og der var på alle hey ting, var der 25%. Så jeg tror måske, jeg gav 40 kroner for den der... den her. Men først... Det var egentlig til sidst. Jeg var i IKEA, og jeg købte 3 af sådan nogle lyseblå gardiner, som skal hænge inde på værelset. Jeg kan lige prøve at vise det bagefter, før jeg lige sætter mig ned og chiller. De kostede 109 kroner styk, og en vandkande til 6 kroner. Et andet til Antos gave, så har jeg købt den her, som er et rigtig pænt sengesæt. I ved, en pude til en senge, til en pude, sovepude. Det ved jeg ikke, hvad det hedder. Men jeg tænkte, at man også kan bruge den som pyntepude. Og den her, den kostede vist lige lidt over 90 kroner. Så købte jeg også sådan 2 her. Og igen, jeg tager meget hjem til Jylland eksempelvis. Så er det her altså fedt, fordi så kan man have produkter i den ene og make-up i den anden. Også sådan noget. 25 for den ene, 30 kroner for den anden-agtig. Og så var jeg i Basic & More. Jeg fik også en parfumeprøve. Hvis der er nogen, der kan... Jeg synes, det er sjovt. Men til Anto, han ønsker sig nogle meget fine håndklæder fra et eller andet meget fint mærke. Men jeg har set dem her i Basic & More også. Og jeg synes, de er ret fede. Og de minder meget om dem, han ønsker sig. Og så tænkte jeg, nu købte jeg dem her, og så må han bytte dem, hvis det ikke er noget, han gider at have. Så købte jeg nogle sure her, og de kostede 19 kroner. Håndklæderne kostede... For de store 97, og for det lille 60. Så kan vi have et fødselsdagskort, hvor der står til dig fra mig. Eller sidste og næsten bedste, en bolle med ost fra Coffee Collective. Nu vil jeg lige få styr på alt det her crap, og så vil jeg sætte jer til strøm. Nej, jeg skulle vise jer det der. Jeg havde planer om inden i soveværelset. Okay guys, det her det er et fucking mess. Der er virkelig meget tøj, altså vi har... Både Anto og jeg har alt for meget tøj. Og det her kamera er lidt irriterende, fordi at det ikke sådan kan zoome ud, ligesom andre mennesker kan. Men nu forklarer jeg. Her er vores kære seng. Meget dejligt. Der skal sådan en sengekappe på, så vi kan have bedrollers derinde. Rod. Skrækkeligt. En flot lampe. Flot loft. Dejlig altan. Det ser virkelig meget lige nu. Ligesom der skal køre sådan en skinne her. Whoops. Han forbi her. Jeg filmer det her. Gardin for her, som så går hen forbi altanen. Og så skal der gardin for her. Og det bliver meget blåt. Og jeg tror, det bliver fedt. Så ja. Jeg vil få styr på det her, og så vil jeg hygge mig.
venner. Jeg vil simpelthen hoppe ud af døren igen. Klokken er 3:10, og jeg skal til at sidde. Jeg har også lige fået lavet noget nyt lyko-content, fordi at det, jeg fik lavet i morges, det var noget værre magtværk. Så hvis du ikke følger mig på Instagram, så kan du lige op ned og følge mig på Instagram. Det her med min nye, med min nye hating. Ja. Der er i hvert fald 20% rabat på min Instagram lige nu, og når den her video kommer op, så gælder det ikke længere. Oops. Men jeg vil i hvert fald smutte nu, fordi tiden er inde til, at jeg skal gå nu. Nu er jeg lige kommet hjem til Mathilde-pigen. Og jeg står bare lige og vlogger lidt. Jeg skal lave noget af Brolle, mens hun lige gør sig klar at sove. Jeg bliver nødt til at bruge en skammel, fordi at... Mathilde og jeg er ledet af Brolle, som jeg sagde. Lige nu der sidder jeg lige på hendes lille stuegulv, fordi hun lige kommer hjem. Så hun sidder lige og lægger lidt makeup. Mit outfit tonight. Lille Shein. Top på. Også fra Shein og genbrugsbukser. Men vi skal på noget, der hedder Bouillon, som er en ny restaurant. Bistro-agtig. Fransk bistro, der er åbnet på Frederiksberg, som er fucking billigt. Så måske er det her en anbefaling. Det kan jeg lige fortælle jer, når vi har været der. Jeg har så lige skiftet blues. Mathilde sidder her. Jeg ved ikke, om hun har været med på YouTube før. Det er jo ved at være godt lang tid siden, jeg har lavet en lille YouTube-video. Men måske har hun det. Hun er rigtig sød. Du vil ikke video. Jeg har filmet en vlog, undtagen. Jeg har bare ikke uploadet den. Men Mathilde og jeg, vi kender hinanden fra Instagram. Jeg så din YouTube. Nå ja, vi kender hinanden fra YouTube faktisk. Det er en fan. Men det er en fan. Lav meet up. Og vi er begge to fra Jylland, så det var der, hun skrev til mig. To jøder, ikke? Copenhagen. Nej. Mm. Ja, vi sidder lige og nyder et glas hvidvin og en Aperol. Og så skal vi afsted lige. Jeg bor klokken 21:30. Ja, vi vender tilbage. Jeg har lige lånt en lille jacket af Mathilde. Det kan vi lige tage en thumbnail af. Hvorfor skal det være sådan der nede fra? Nu sidder mig og Mathilde og har lige bestilt. Hvad skal du have? Jeg skal have laksevilde. Steak og fries og... Crumble maple. Jeg skal have, hvad var det, jeg spørger, tatar til hovedret, forret hedder det. Så skal jeg have noget pasta til hovedret, og tiramisu til dessert, en rigtig lille italiano girl. Mand og træk frit. Skål for dig. Klokken den er lige nu. Klokken er lige nu 00:25, er jeg lige kommet hjem. Jeg skal til at fjerne min makeup, lave min face care. Og så skal jeg egentlig bare i seng, jeg er fucking træt. Mega hyggeligt med Mathilde, det er klart noget, man kan anbefale, hvis man bor her i København. Det var mega billigt. Jeg tror, vi kom ind med lidt over 500 kroner for 3 retter for 2 personer, plus en flaske hvidvin. Hvilket jeg synes er helt fair. Antog jeg, at vi var ude at spise i fredags, hvor vi kom ind med mange flere penge, og vi fik... Også noget, der måske var lidt mere lækkert, eller sådan, men det kostede meget mere. Så sådan, det er virkelig, hvis man gerne vil have noget lækkert mad, eller sådan træretters for ret billige penge, så er det virkelig et godt tip. Egentlig bare lige gør man det klar, hop i seng, og så vil jeg stå op i morgen tidlig. Og i morgen, der skal jeg sætte gardiner op foran vores tøj, så hvis man vil følge med i det, så er det bare om at gøre. Men det var hyggeligt, at I så med. Hej.